Det er nok den mest spontane beslutning, jeg nogensinde har taget, men jeg vil tage flere om en time. Huk. Så skal vi gå og have en ny bil. Hvad kæft er det op, mand? Det er forholdsvis sent, at det er, vi tager det over, men klokken er nu 17.38. Jeg flyver 17.50. Jeg skal nå at pakke, og der skal være til en overlanding i København. Så der er fucking godt været den for. Det er hjernedødt vejr i Danmark nu. Vi skal have nogle shorts med. Et par friske undertøns, som er lige er skift. Der er ikke noget, der gør en mand glad, som følelsen af en ny bil. Faktisk for at være ærlig, ikke? Grunden til at eksekvere i dag, jeg har kigget på den her bil her noget tid, faktisk i over et halvt år. Jeg skrev allerede til ham her i januar, men han har ikke fået solgt den endnu. Men grunden til at vælge at tage beslutningen nu, det er fordi jeg skal til et event den 31. maj. Noget der hedder Car Girls Danmark, de afholder sådan et event, fordi at de gerne vil ligesom lave noget event for alle de her bilinteresserede kvinder. For det er normalt meget mænd, der er interesseret i det. Du laver de girls only event. Og hvis jeg møder op med en elbil, så får jeg sat med tæsk. Så vi skal hente en benzinbil i dag. Der er 21 grader udenfor. Vejret er begyndt at blive fucking lækkert. Det skal være en fed bil til. Og prøv lige, det her er nok det vildeste i verden, I gør. Hvis I skal til grænsen, og det skal I på grund af den her. Mountain Dew Zero. Dude, det smager unreal godt, det her. Jordens bedste solvand. No cap. Hvad skal man afsted? Så er vi landet i Kastrup, og vi skal direkte ud med metroen til Nørreport. For så tage noget videre til Østerport, tror jeg der. Det er der omkring, vi skal have en bil. Jeg glæder mig til at se den. Jeg krydser fingre for alt det, som det skal være. Det er jo en brugt bil, så der kan godt være lidt mangler. Der kan godt være nogle ting, der ikke skal være, som de skal være. Men jeg har forhandlet en pris med ham. Den røg selvfølgelig lidt længere ned, hvis alt ikke er, som det skal være. Vi krydser fingre. Den er virkelig fed. Vi er kommet af på Poul Henningsens gade, tror jeg det er. Stoppet. Jeg skal over til bilen nu. Så må vi se, om det skal være den. Alright. Gutter og gutinder. Den bil, jeg helt spontant har vælget at tage beslutning om at købe i dag. Jeg har kigget på den her siden januar. Men den var til salg lige siden. Og jeg synes, den var så fed. Og det sjove ved det her, det er, at jeg har givet præcis det samme for den her bil, som jeg gav for min Golf 5 dengang. Nemlig 42.000. Den stod til 50, men jeg fik puttet den lidt ned. Det her, det er en Audi 80 B1 1,5 liters fra 1974. Det vil sige, at den her bil, den er over 50 år gammel. Prøv lige at se den engang. Ja, hun er ikke bare en smuk sag. Hold nu kæft, mand. Det er i den her lidt... Det er sådan en rigtig old school grøn. Det er ikke sådan en moderne grøn, vil jeg overhovedet kalde det. Bitte små dæk. Lidt slidt interiør, men det kommer med lige her på siden. Og der er også, ellers så ser den faktisk rigtig pæn ud. Plus den har læder på siderne. Ja, kun to dørs, som man skal op ind bagfra ved at klappe sæderne ned. Det her, det er så også med functioning, men det kan godt komme ned, så kan man komme om bag. Og det er uden sæler. Dengang var de ligeglade med sæler. Det er sikkert nok blevet eftermonteret her i, men i teorien så skal man ikke have det, fordi den er klassificeret som veteran. Bagenden her. Ah, men altså, hold kæft, den er fed. Jeg har sgu ikke set mange af dem af sig selv, eller nogen steder, hvor man faktisk købte dem. Så når man kommer ind her, så har man altså det her rigtig old school rat. Og jeg kan rigtig bare godt fortælle jer allerede nu, det er så svært at dreje med. Når man er oppe i tempo, så er det fint nok, men der er jo ikke nogen hjælpemidler, fordi det er sådan en gammel spand her. Jamen altså, jeg smiler hele femøren engang, fordi kraftedet, men jeg har fået så meget hug for at køre Tesla, og det forstår jeg godt. Og så er jeg sådan, okay, hvis jeg skal ind her en benzinbil, så skal der altså være en, der har et statement. Og det her, det er bare charme, så det siger noget. Hold kæft, det er fedt at køre rundt til sommer i den her. Det bliver så lækkert. Der er lige et par boksehandsker for ham, der har haft bilen for mig. Tak for det. For lige den første kommentar var en, der gik forbi mig. Det er så også følelsen, det er, ved at det er ikke en vild Porsche. Det er ikke en eller anden vild 500 hestekræfters bil eller V8. Det er en 5 liters. Sikkert 4-cylinders. Det er fedt. Så vi har en lille radio her, der faktisk virker, og så vi har faktisk ikke engang nogen måde at se omdrejninger på. Der er noget med RPM her, men det har vist ikke noget med selve omdrejninger i dækkene at gøre, eller i gearne. Så det vil altså sige, at du skal lytte dig frem til, hvad der er det rigtige at køre med. Og så batteri voltage også, så er der en lille radio her, der faktisk virker. Den her, det var vist den, hvis man lavede koldstart, men det skal vi forhåbentlig ikke bruge noget af det. Vi skal kun køre noget, når der er godt vejr.
Men ja, læder her i siderne. Der er ikke nogen kopholder. Det kan man altid forlade, men rigtig en plads hernede også. Lige til solbriller lidt kort her. Lige også til telefonen, som jeg har GPS på. Og hvad siger jeg? Så står der, den kun har kørt 100 eller 32.000. Men det er fordi, fun fact, i mange af de her gamle biler her, så er det, at den kan ikke tælle op til mere. Eller hvad siger den? Enten så siger den 32.000, eller så siger den 300 eller andet tusind. Men det er noget med det der 6-tal, det virker vist ikke. Det er vist ikke. Så der står 32.000. Og det er fordi de her gamle veteranbiler her, eller bare gamle, gamle biler, de er slet ikke lavet til at count til over 100.000. Så den reset hver gang, når 100. Men jeg skal vise bilen rundt her til nogen, jeg kender her fra København af. En af mine veninder, der hedder Mathilde. Og så en af mine veninder, der hedder Lulie Vink, hende kender jeg også godt. Hvad synes du, chef? Hvad? Jeg har lige købt den. Er det rigtigt? Hvad har du givet for den? Givet for 42.000. Det er fandme i orden, man. Ja, det er rigtigt. Den er fandme flot. Jeg har haft Audi 100, og jeg har også oppe på Færøerne sådan gamle Audi V8. Ja. Ja, det er sådan, du ved, to golfmotorer, der er lagt sammen til en V8'er. Den helt første, før de fik... de kaldte dem bare V8, da den første blev sådan en quattro for 88. Hvad skal du prøve at slå op? Den fjolstrækker der, ikke? 260 heste. Det lyder fandme godt, mand. Ja, den er bare kørt i stykker desværre, så det er et stort projekt. Ja, fedt. Men det er sjovt. Fuck, den er lækker. Den er fandme velholdt, den her. Ja, den er mega velholdt og mega pæn. Og der er læder der på siden og sådan noget. Så er vi simpelthen i bilen nu. Lad os da få sat gang i den. Vi skal lige have nøglerne en gang. Er det dem her? Det er det. Vi kan da se, det er sådan nogle autentiske, altså helt old school nøglesæt her. Der er to originale nøgler, hvilket umiddelbart er ret unormalt, fik jeg at vide, for en veteranbil. Ja tak. Ned med gearstangen. Sæt den i første, og så tyrer vi. Klasse. Så vi skal ud og køre. Første stop, vi skal hen til, det er hos Mathilde. Nu skal vi lige se bilen engang. Det er fucking lækkert det her, og det er også med ruder, der kan køres ned. Ikke noget automatisk i den her, det er alt sammen manuelt. Og det er altså bare en fornøjelse at køre rundt i det her. Og jeg synes også, det var fedt, at jeg blev stoppet af ham der, du ved. Han var bare sådan lige, og han skulle lige over og se og lige snakke sådan der. Og det er jo bare det, der er charme ved at have en rigtig bil i forhold til en Tesla. Men det, der til gengæld også er fedt ved sådan en her, det er jo bare, den er jo ikke særlig dyr. Ældre biler af hvad jeg har hørt fra mine mekanikerkammerater, de er kraftedeme også nemmere at lave, fordi der er jo ikke alt muligt elektronik og gejl og sådan noget. Det her, det er jo bare vildt. Altså, hulemandsbil. Det er jo bygget så lavpraktisk og også lavet til at holde jo. Hvor nye biler, de er jo lavet med alle mulige skøre filtre og ledninger, der skal tjekke hinanden, og jeg ved ikke hvad. Så det er sgu bare meget nemmere at så køre i... Ja, det er bare nemmere bare at reparere på sådan den her. Lad os bare høre den. Lækker bil. Hold kæft, det er en flot fyr, mand. Hvem er bilen? Ja, det er det, jeg snakker om. Er det ikke fed? What? Den er i fucking god stand. Ja. Sindssygt. Den er, ej, det er nogle seje tal. Det er nemt at huske. Det er det. Ja. Der er ikke noget med din far, når vi tager en bil? Jo. Hvad er det for en? Det er en Datsun. Det er sådan, jeg ved ikke, hvad det er for en. Du ved ikke, hvad det er. Nej, det er bare sådan en hvid en. Fuck, den er flot. Skal vi tage en tur? Ja. Hvad så med radioen? Virker den? Der er sag med radio i. Den har alt det ekstra udstyr, den her. Det er også lidt... Du kører jo, der er jo kun 4 gear i. Tænk til 5, fordi der er bakgear. Men der er 4 gear i, og du kører i 4 gear, når du kører 50 km/t. Så vil sige, hvis du kører i motorvejen, så kører du bare i fuld omdrejninger. Fuld galop. Ja, jeg vil spændende, når du skal hjem. Men jeg skal bare køre 5 hele vejen. Det bliver man fed til. Jeg har ikke fortalt nogen mennesker, at jeg skulle på bil. Ja, men det var også meget impulsivt. Fuldstændig, så bare så sådan lidt halvsulten, men heller ikke for aftensmiddag. Det er heller ikke. Er det drive-in i den her, eller hvad? Ikke spise, vi skal spise. Ikke Mac'en. Det er det eneste drive-in, der er her. Hold kæft, du er sindssyg. Og den er blevet brugt igen og igen. Ja, jeg kan skaffe dem så snart, mand. Hold kæft, hvor den flot. Er det ikke fedt? Tillykke. Det er 42.000 for den. Det er løgn. Det er ingen penge. Skulle have købt to, jo. Ja, det gør det. Ja, det var meget spontant. Jeg har ikke sagt til folk, jeg har købt en. Nej. Er du lige besluttet for i dag, eller hvad? Ja.
Ej, jeg har skrevet med ham selv der siden januar, men Nu vil vi glaser om lidt. Det kan I sige, at sådan nogle gamer. I glaser. Og der glaser? Jeg glaser. Er det ikke sådan noget, I siger? Jeg har brugt, at han bliver grejlet. I er risen. Jeg er risen. Ej, jeg skal stoppe. Jeg er blevet for gammel til det her. Okay, nu er han. Er du klar? Han kæft, det er fedt. Hvad kan du lade med? Hej, jeg skal have en teambox med spicy nuggets. Ja, skal du det med den? Der skal sennep, kaj og sursød. Ja. Den er ikke dum. Yes. Hvad så? Jeg er lige for ny bil, du skal fejres. Arbejder der en Alma her? Nej, det gør jeg. Hvad hedder din søster så? Ikke noget. Din søster arbejder åbenbart. Nej, hun gør ej. Det gør arbejder ikke. Der en Olsen her? Nej, det gør der ikke. Nej. Det, han, ikke noget. Jeg spurgte bare. Det var noget, hun kender nogen pervert. Det var ikke, fordi hun selv arbejder der. Ja. Jeg kender også nogen, der arbejder. Jeg kender dem der. Vi like this. Vi er jo stadig i København, så jeg skal lige ringe til nogle kammerater derhjemme, for jeg har ikke sagt til nogen, der har købt den her. Så jeg kan ikke rigtig vente med at vise det til at komme hjem. Hvad så? Skal du se, hvad jeg har købt? Nej! Er den ikke fed? Det er en Audi 80, eller det er en Audi 100. Ja, det er en 80. Det er en 80'er. Den er fin. Den er fin. Hold kæft, den er klasse. Den skal jeg have en tur i, den der. Det skal du. Jamen, det var lige det, jeg ringede for. Vi ses. Ja, det er klasse. Tak for det. Hey. Det var sjovt. Okay. Lige gang med at ringe til alle drengene for lige at vise den. Er den ikke fed? Hvad fanden er det? Er det en sådan en Audi 80? Det er en Audi 80 fra 74. Hvorfor har du købt det? Jeg skulle da have en veteranbil. Du skal have en tur i den, når jeg kommer hjem. Hvad fuck er det der? Det er en Audi. Hvad er det for noget? Hvorfor du købt sådan noget? Med sorte plader? Det er sgu da ikke lort, mand. Prøv lige at tjekke interiøret i den her. Du er syg hjernen, mand. Det var lige nogle kammeraters reaktioner. Jeg tænker også lige, vi skal hjem og optage nogle reaktioner derhjemme. Men man kan godt mærke, at der var lidt blandet stemning for den. Ah, kæft. Den er fin. Den er meget varm på toppen, kan jeg mærke. Så jeg kom ud til, hvor min søster bor omkring. Og hun har heller ikke set bilen endnu, heller ikke fortalt hende, at jeg købte den. Er den ikke fed? Har du købt den? Ja. Hvor meget kan du få den? 42. Og det er med store plader ikke, jo. Jeg ved ikke, hvad veteran fik. Jamen, det er jo de gamle plader. Men det er jo fordi, de skal være fra en vis, jeg tror det er fra sådan noget 75 eller sådan noget der, så får de bare normale plader. Så de skal være en vis mængde over, før de må få sorte plader. Ja, den er sat med gammel den der, men den har nakkestøtter. Den har ikke nakkestødt bag i, kan jeg sige. Ah, nej, den er ikke sel bag i. Ej, shit. Det er fedt. Så er det jo som en sportsvogn, der kan kun sidde to personer i den. Nej, men what? Det må godt sidde lovligt om bag. Ja, men jeg ved ikke, om jeg har lyst. Nej, det er ikke noget. Ikke sådan, som du kører. Ej, sat med. Ja, ej, sindssygt. Den har 4 gear. Det er jo ligesom fars traktor. Den er også den er sat med også gammel. Alright. Nu er vi simpelthen kommet ud til Roskilde. En af mine gode, faktisk to af mine gode viewers og seere på streamen bor her. Emil. Han har været inde på min stream rigtig mange gange og sagt, at jeg skulle sælge mit fucking ur og købe en veteranbil. Så hvis der er nogen, der får overtalt mig til det her, så er det sat med ham. Han har også selv en boble, den kan lige få lov til at se senere. Men han skal se den her nu. Shit, den er fed. Er det det? Hold kæft, det er en fed nummer. Den er sort. Ja, og tallet også. Ja. Den er nem at huske. Ja. Kæft, den er fed. Kæft, den er fed. Det er klasse. Bagagerummet er også sindssygt stort. Fuck, det er stort. Fuck. Det er fucking stort. What the fuck? Man kan sagtens tage på bilferie, den her. Ja, det er det. Jeg har kan have et par lige der. Roser det? Ja. Der kommer sådan en sort røg ud af den. Jesus Christ, mand. Lange er fandme også pæn på din. Der er sådan nogle små krystal-agtige ting i, ikke? Jo. Den står bare i Sahara. Du har lige været ned og hente Broliver. Din er sådan, den er lidt bedre stand din i hvert fald indvendig. Kreds og selvfølgelig sort nummerplade. Ja. Det med at lægge, at din er firkantet. Ja. Det kan man bare spørge om. Kan man det? Ja. Griner. Alright. Jeg har kørt fra Emil af. Lige været ind og få noget mad.
vegetarisk kebab i Roskilde. Det var sgu totalt i orden. Så skal vi ud målsiden en gang, fordi jeg gider sgu ikke at køre med 90 hele vejen. Man kan godt køre mere end 90 i den, men det skulle ikke lige frem anbefalesværdigt. Nå. Men jeg har kørt rundt i den lidt i dag, været lidt frem og tilbage. Jeg har lige haft nogle møder i dag også herovre i København. Så jeg får lov til at køre rundt ind i København i den. Kørt til Roskilde Motorvej. Lige vist den til venner via FaceTime. Vist den til min gode kammerat Emil, der er hans kæreste Freja. Og som I kunne se, så havde Emil jo også en fucking fed boble, ikke? Og det er bare det, der er fucking fedt. Man kan få virkelig meget sjæl for pengene. Nu kører jeg rundt i en fucking elbil, normalt jo en Tesla. Og det er jo sådan lidt... Der er jo ikke noget slemt i at køre elbil andet, end du får skæve blikke fra folk, der kører benzinbiler. Fordi de er sure over, at der er nogen, der synes, det er fedt nok. Og det er fedt nok at køre elbil. Jeg synes, det er fucking klasse, fordi som hverdagsbil, så får du jo sygt meget bil for pengene. Jeg giver 800 om måneden. Jeg har allerede givet 600. Ej, 500 er det så for at tanke den her. Når jeg så kommer hjem, så skal den også lige have en fuld tank jo. Så sådan en bil her, den er jo dyr at køre rundt i. Men det er også derfor, det skal jo ikke være en hverdagsbil det her. Jeg skal måske tanke den en gang om måneden max. Når jeg så endelig skal køre rundt i den, så skal jeg bare hygge mig. Så det er jo ikke fordi, jeg skal frem og tilbage overhovedet. Jeg synes, at det der er det fedeste ved at købe sådan en bil her, det er jo, at der er så meget... Der er bare så meget, der er så meget kærlighed, og der er også bare folk, der kigger. Nu kørte jeg også bare ind i København, så var der bare en anden mand, der gik over fodgængerfeltet. Der bare kørte en høj finger i vejret. Hey! Det er sådan, han sagde ikke noget, du ved, men han stod bare og smilte helt vildt og stod sådan lidt og pegede på bilen og sådan noget. Han synes bare, det var fucking fedt, jeg kørte rundt i sådan en gammel slæde her. Jeg tror også, det ser endnu sjovere ud, fordi jeg er så ung. Så kører jeg bare rundt i sådan en fucking slæde på 74 af med sorte nummerplader. Og det er virkelig også det med de sorte nummerplader, der virkelig gør, at folk lige kigger efter, tror jeg. Fordi det er bare ikke særligt tit, man ser en sort nummerplade. Og dem, der ved det, de ved det. Og dem, der ikke ved det, jamen, en sort nummerplade, det ser jo specielt ud. Det er ikke en gammel militærvogn, det skulle man næsten tro. Men ja, generelt, Emil han fik jo lige tjekket bilen en gang, han kiggede lige hurtigt. Og der var lige nogle små enkelte hiccups, men det er jo fordi, det er en gammel bil. Og altså, giver man bare lige noget kærlighed. Jeg regner det bare med, at jeg lige skal hive fat i en mekanikerlærling fra Aalborg, som har lidt styr på særne, ved hvad der skal bestilles hjem, hurtigt kan se, hvad der er galt. Og så er det bare sådan et her, man ligesom har som sådan et lille hobbyprojekt jo. Jeg ved jo ikke særlig meget om biler rent mekanisk jo, men det har man ligesom mulighed for at lære med sådan en her. Især fordi det er ikke en, der skal være driftssikker. Hvis den ikke virker, så har man lige tid til at fikse den. Hvor den anden bil, jeg havde, altså Golfen, der hele tiden gik i stykker, den skulle til mekanikeren, når den ikke virkede jo. Så skal min teste sådan set også, men den er lidt mere driftssikker, tænker jeg. Altså, det var meget, meget spontant, da jeg valgte at køre over og købe den her. Men jeg ved ikke, om det er, fordi jeg manglede noget at lave derhjemme. Eller bare fordi, der var så godt vejr, at tænke, ved hvad, nu skal jeg lige bede om noget til mig her til sommer. Og den her bil her, den er bare hyggelig. Den har noget sjæl, du ved. Sådan, Teslaen, den er nice, men den har bare ikke noget sjæl, og alle kører rundt i den. Jeg har aldrig fået så mange blikke, som når jeg kører rundt i den bil her. Og det er jo fordi, det er noget, du ikke ser hver dag. Og det fede er også bare, det er ikke en fucking Porsche, der koster en halv million jo. Det kan du ikke engang gøre det til. Det er jo bare en fucking gammel Audi, som har mange år på banen, men som ser fucking chef ud. Så jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer. Jeg har set en video, og jeg glæder mig til at se reaktionerne på bilen. Hvad folk lige siger. Og I må også gerne skrive en kommentar. Hvad synes I? Er den fed? Er den godkendt? Er det chef? Og så skal jeg også have med til det der Car Girls Danmark event der. Så hvis der sidder nogen af jer derude, som er piger, som godt kunne tænke sig at så komme til det event, jamen jeg kommer forbi den 31. maj. Og det finder sted i, kan det passe, det hedder Hjortøj? Det er et eller andet sted ned omkring Aarhus, tror jeg. Så sving forbi det, hvis man, og det er et girls only event. Så det er godt til alle boysene, der tænker, okay, fede biler og damer. Jeg ved godt, det lyder sindssygt. Men det er girls only. Og det er jo fordi, at det også ligesom er måske et fællesskab, der ikke er så repræsenteret. Jeg synes jo, det er jo fucking nice. Og så være med til at støtte op omkring sådan nogle ting der, hvor der er bare... Du ved, det er jo bare passion, der driver det og sådan noget der. Men det er jo lidt sådan et underrepræsenteret miljø, fordi at det er jo ikke særlig normalt, at kvinder går op i biler. Men dem, der så går op i det, de skal da fucking meget lov til at gå op i det, mand. Hvis drenge kan have det fucking op til mobiler, så kan piger jo også. Så jeg faktisk sige skud til dem for lige at motivere mig til at tage det sidste skridt for at købe den bil her. Fordi jeg kunne godt mærke, hvis jeg skulle til et event kun med piger, og de kommer og ser sådan lidt halvtrænet fyr, man kører rundt i sådan en slidt, eller ikke engang en slidt, men bare sådan en fucking eller en Tesla. Hold kæft, mand. Det vil ikke være særlig meget... Det er i hvert fald ikke der, jeg skal komme og få respekten, det er helt sikkert. Nu går jeg så ud og køre motorvej en gang her. Vi kører 90 lige nu.
Og du har næsten ikke lyst til at køre mere end det her, fordi det larmer, som I kan høre. Det larmer rigtig meget. Det er ikke fordi bilen, altså den, hvor mange omdrejninger. Det er så meget et omdrejningsmål, og fandt ud af den her hernede. Den kører 3000 omdrejninger lige nu, og jeg kører kun 90. Vi kan godt lige prøve at køre den op til sådan noget. Jeg ved ikke engang om den. Jeg har faktisk, har jeg speederen helt på den nu? Kører 110 lige nu. Nej, det kan den faktisk godt. 110, det er ganske fint. Og det er også det eneste, man kan køre over på Sjælland, så det er super. Men jeg håber, at I nød den video her. Jeg håber, I synes, det var sjovt at følge med på den her meget spontane lille tur. Hvor vi køber en ny bil og viser den til et par venner. Det var slet ikke meningen, at jeg skulle være et ny bilejer den her uge her. Men det var godt værd, tænkte jeg. Man lever kun én gang. Og det bliver højst sandsynligt den sidste benzinbil, jeg får. Medmindre jeg vælger også at sige, hey, jeg har en hjerneblødning. Jeg skal lige have nogle flere veteranbiler. Jeg synes også bare, det er fedt, fordi jeg vil sige, jeg er rimelig ansvarlig. Og det er ikke særlig ansvarligt at gå ud og købe en bil. Men sådan der beslutning. Men den koster 40.000 cirka. Det er en veteranbil, så hvis man behandler den ordentligt, så vedligeholder den også det niveau i værdi. Nu havde jeg min Golf i et par år. Den gik fra 42.000-43.000 ned til, jeg tror 25 solgte jeg den til eller sådan der. Så forhåbentlig bliver det der bare en sjov investering, der kan stå i garagen, og så kan man få lov til at hygge lidt rundt med den. Lige så vel som mit ur. Forhåbentlig falder det heller ikke af pris så meget. Og det samme med bilen her. Regner heller ikke med at være noget, der ligesom falder lige forløbig. Så jeg vil gerne sige tak, fordi I så med den video her. Hvis I gerne kunne tænke jer at se flere videoer med bilen her, eller bare kørevideoer. Det er jo fucking chillen at køre sådan her. Den har jo så fucking meget sjæl. Så ud og køre noget nordjysk landevej. Og så bare trille rundt i den her. Skriv noget ned i kommentaren. Og eventuelt. Skal jeg ikke lige ud og hente nogle YouTubere og vise bilen engang? Hvad for en YouTuber skal jeg køre ud med i den bil her? Jeg har sagt til mig selv, jeg skal have den her bil forbi Hyon Cars på et tidspunkt. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Og kæft, den er chef, som Niels vil sige det. Skriv noget under, hvem jeg skal tage en tur med også. Og så er det kraftedeme med at nyde det gode vejr. Vi håber, I alle sammen har det pisse godt, og I får en skide god sommer. Det gør jeg i hvert fald. Mit navn er Jax, og vi ses bare i min næste video. Ses.